Du anbefaler at tage et tilskud af probiotika i forhold til at leve. Lad os nu sige, at man har rigtig meget inflammation i kroppen. Vil det så være super cool at tage et tilskud af probiotika? Vil det have en god effekt? Ja, det vil det have. Ja. Altså, vi har alle sammen brug for det. Og i gamle dage fik vi det jo, fordi man lavede tykmælk på køkkenbordet hjemme, ikke også? Eller hvad hedder det, fra surmælksprodukter også. Der er det også en rigtig god kilde, hvis man tolererer det. Men det får sig bare på så mange andre måder også, jo. Mm. Og det findes jo også, altså når man, kål, de har jo naturlig en bakterie, eller alt det, vi spiser faktisk, har jo en naturlig kultur på sig. Men når vi steriliserer tingene, når vi koger og bræser og bager, så annullerer vi jo også, kan man sige, de kulturer, som ligger naturligt. Ja. Så når vi spiser meget konsummad, så er vi jo egentlig i en lidt en steril verden, ikke? Mm. Og det er den, så skal vi ud og hente den andre steder, faktisk. Ja.